God formiddag. Nu er turen i dag Troldestien. Holder ind et par steder, og der hvor der er seværdigheder, jeg har ikke googlet det hele. Men havde et fantastisk sted at holde her i nat. Og kører og kigger på nogle fantastiske smukke fjelde. Og kører nu her stille og roligt 40 km i timen. Og nyder livet. Så nu vil jeg lade kameraet tale sine ord, mens vi kører. Så er vi nået til Troldestiens campingplads. Der har vi de der fine små trolde. Dem må vi næsten lige ud og have et billede af. Jeg tror lige vi holder ind her. Det må jeg nok sige, det er en fantastisk smuk campingplads. Hvis man er til campingplads, der ligger godt, så må jeg nok sige, at man går ikke galt i byen her. Vejret skyde. Der er lige 3 minutters regn her for en time siden. Jeg håber det klarer lidt mere op til at komme op af mod toppen. Men nu må vi tage seværdighederne. Det er første gang jeg er her. Og se hvad der er for noget. Nå, der er tax-free shop. Okay. Der må vi lige ind og kigge. Jeg slukker lige. Ja, jeg må sige, det er turist. Attraktionen her. Det må også se lidt på deres priser. Men de er fede, de der trolde, de har. Jeg kunne godt finde på at gå ind, men de skal have 350 norske kroner for en lille trold. Og 600 kroner for en trold i omkring 20 cm højde. Størrelse der. Jeg vil ikke rigtig filme derinde, for det var lidt for provokerende. Men jeg ved sgu ikke, om jeg får det til at købe det, men de er meget sjove, de der. Nu må vi se. Men de er da i hvert fald sjove, de der troldefigurer, de har, og det er meget viking derinde der. Og det er jo fantastisk smukt område. Så lige om lidt, så kører kameraet videre nord, eller op i bjerget. Og håber på, at det klarer lidt mere op. Så
Vi ses om lidt. Ja, så begynder det at gå opad. Man må jo sige, at det er jo skønt at køre i elbil. Der er jo ikke noget spørgsmål om den ikke gider trække. Det kører. Det er ganske smukt det her. Den ro skal den altså have. Og jeg er da glad for, at der ikke er 50.000 turister, der skal hoppe af. Det ser godt ud med den fos, der kører ned der. Smukt udsigt ned igennem dalen. Og så skal der trampes lidt i pedalerne. Og så på en tricykel. Det er altså meget godt gået. Og hænge dernede i bøjlerne. Men vi fortsætter det sidste stykke opad. Mod udsigtspunktet. Så er jeg nået til udsigtspunktet på Trøjlestien. Og går rundt og kigger lidt, filmer lidt og ser hvad det er. Og jeg er da glad for, at der ikke er 30 grader og 20.000 mennesker opad. Men vi tager lige lidt. Så får vi lige lidt her. Det er jo
fantastisk smukt område. Fed måde de har lavet med inddæmningen nede lige her på vandet. Lavet bygningerne i beton med glas. Det er sjældent, jeg er til betonarkitektur. Men jeg synes, det er lavet meget godt ind i her. I en fed facon. Og stadigvæk du har de gamle huse bagved. Det er meget godt lavet, synes jeg. Og ja, det er de 100, det er jo næsten 200 km mere, jeg får. 100 km mere. Jeg har i omvej, jeg kører heroppe om. Og det har jeg bestemt ikke fortrudt. For at se, hvor rent vandet er. Og lige du kan tage på Strava. Det er bare rent det vand. Det er sgu fedt det her. Og løber sgu nogle kubikmeter vand ud over kanten her. Og ned i dalen. Der ryger sgu meget vand ned igen. Og ja, det er fedt det her. Det må jeg nok sige. Troldesten søgesigtspunkt. Kryds. Nu skal vi lige rundt, vi kan gå videre her. Den vej over. Ja, det bliver jo så modsat. Det er over bag mig. Der er et andet udsigtspunkt også. Og man kan gå lidt op i systemet og kigge. Så der skal vi lige over. Og der er en lille del vind heroppe. Men ikke fordi det er koldt. 13 grader, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det skal ikke helt forbavse mig små 13 grader. Det er noget lige at klare op.
Hvor er det fedt. Nu vil jeg gå herover og kigge. Og så er der en vandresti på lidt over 2 kilometer, synes jeg så på skilt dernede af. Hvor jeg vil tage min vandrestav og gå rundt af og se, hvordan det ser ud. Og så er der alle mulige små fine varter. Jeg har ikke styr på, hvor højt oppe i himlen vi er. Men vi er i hvert fald derhen af, hvor nogle af skyerne har ligget lavere end det her. Det gjorde de i morges. Så vi er næsten oppe i himlen. Og så kan vi få vejen her nu. Og parkeringspladsen dernede. Det kan altså noget, de her bjerge. Det er det yderste udsigtspunkt, jeg vil komme på. Det er jo sjovt at se, hvordan bilerne nede på vejen der bliver kørt lidt hårdnålsving på det stræk der. Men fantastisk. Så det er klart et besøg værd, må jeg sige. Så det kunne ellers have været fantastisk at komme derop og gå lidt og komme ind til det krater. Men det bliver ikke i mit liv. Jeg kommer derind. Så skal der i hvert fald ske nogle mirakler, som jeg ikke tror på kan ske. Men nu vil jeg lige gå rundt og kigge lidt nede i det sidste skridt her på toppen af Trøjesti. Og så køre ned til parkeringspladsen, sætte min vandrestav på og gå mig en tur. Se hvor meget jeg kan klare.
Så prøver jeg lige at gå en tur ned ad den der Troldstifonden. 2,1 kilometer. Der må se også Kløverstien, hvad der sker lige der. Men hvad kadaveret siger det, at gå i sådan noget her. Men vi prøver lidt af. Det ser i hvert fald lidt idyllisk ud. Det ser det ud. Det er da godt, man har fået sin stave med. Ellers tror jeg sgu da aldrig kommet herud og gå. Men opsummering på Troldstien. Jo, jeg kan godt have fortsat ned på den anden side. Og der var flere steder, hvor man kunne gå og sådan nogle ting og sager. Men så mange kilometer kommer jeg ikke ud at gå i sådan noget her. Så jeg valgte at køre samme vej ned og ikke blive nede på den anden side. Og køre op igen og køre ned for bare at køre de kilometer. Det må jeg sige, det gad jeg altså ikke helt, selvom det kunne være fascinerende, smukt. Hvis jeg kunne komme ud og gå og nyde det ligesom det her, det er jo helt rent juice, så var det okay. For der var flere vandrestier på den anden side, men det er det. Så vi bliver bare ved den her lille tur her. Nu ser jeg lige, hvad der kommer herop. Og så er det måske nok det. Fordi det er sgu for ujævnt til mig. Så jeg skal lige se, hvad der står på de her skilte her. Og ellers så må jeg vende rundt. Ja, det bliver at vende rundt her, tror jeg. Der ser nogenlunde ud der. Jeg står der nu
Så jeg skal faktisk dernede over, tilbage igen og op. Jeg prøver lige at kigge og se, for stien ser sådan her ud nu her. Så hvis det er bare det, så tror jeg sgu godt, jeg kan magte den. Men jeg skal lige have 2 stave på her, så vi slukker. Nå, det var 750 meter, jeg fik gået. Nej, gang 2. Det tog sgu for hårdt på min krop. Det kan jeg ikke. Jeg måtte opgive, desværre. Men en fed vandretur dernede igennem, det må jeg helt klart sige. Kommer man forbi, og skal lige have den der tur dernede af der, som jeg har lavet der. Det er helt klart en tur, men jeg er for usikker. Var ved at falde et par gange dernede, og fordi benet ikke, det højre ben ikke træder igennem. Og jeg skal ikke ligge sådan et sted og rode rundt og knalde hovedet i jorden. Så nu kører jeg lidt nedad og finder en parkeringsplads, og så må jeg nok lægge mig en times tid og slappe lidt af, og så kører jeg, ja, må jeg lige se, hvad kroppen den kan og ikke kan. Lige i øjeblikket har jeg det ikke godt, men jeg fik prøvet det af. Jeg kom afsted. Jeg sejrede ikke, men jeg fik flyttet mig 100% fra førersædet eller en anden stol, og fik brugt kroppen og fået. Jeg ved godt, det er meget, meget smitsomt, men jeg har fået sved på panden af det. Det er meget, meget smitsomt, så. Men det er det. Så nu vil jeg tage skoene af og pakke vandrestavene væk. Men jeg må sige, sådan et par her, det hjælper altså til, at jeg kommer ud og gå, i forhold til slet ikke at komme ud og gå nu. Så det er sgu fedt.